Jeg hedder Helga Rosin Kraft. Jeg er uddannet eksportingeniør, og jeg arbejder hos Uno Medical. Jeg er ansat som junior produktchef og har ansvar for produkter for operationsstuer. Eksportingeniøruddannelse er en meget bred uddannelse, hvor man kombinerer naturvidenskab, merkantile fag, sprog og kultur. Det er meget godt at have forståelse for produkter, hvad de er lavet af og hvordan de er fremstillet. Ingeniørhøjskolen har givet mig meget i forhold til sociale færdigheder og faglige færdigheder. Jeg havde forskning om, at jeg kunne få et meget spændende job, og det havde jeg ret i. Min hverdag går meget med at kigge på produkter, som vi sælger. Jeg vurderer hvert enkelt produkt og tager stilling til, om det produkt får lov til at indgå i vores produktsortiment fremover. Man har helt klart brug for engelsk, da det er koncernsprog, og al kommunikation foregår på engelsk. Uno Medical giver mulighed for at arbejde andre steder end i Danmark, fordi vi har både produktion og datterselskaber i nærmest alle verdens dele. Jeg kommer fra Hviderusland, og jeg startede på ingeniørhøjskolen her i Danmark, fordi på trods af, at jeg havde en uddannelse hjemmefra, jeg regnede med, at ingeniøruddannelsen ville give mig et spændende job her i landet. Og det havde jeg ret i.